Gracia ser en video fra sit hjemland Honduras. Fattige indfødte folk, der bliver fordrevet fra deres land af militæret. That's the real Honduras. It's not what the president came to say here. Mange i Honduras er utilfredse. Landet har verdens største ulighed, og sidste år måtte præsident Hernández indrømme, at der var blevet brugt midler fra sundhedssystemet i hans valgkampagne. Alligevel var han i torsdags en af hovedtalerne til den danske modekonference om bæredygtighed, som blev åbnet af kronprinsesse Mary med denne mission. To create a plan of action for people, planet and prosperity. Thank you. Præsidenten talte om planerne for Honduras i sin tale. Sustainable working conditions, protecting the environment. Men kritikerne tror ikke på det. Det er en kæmpe selvmodsigelse. Misha Voldsgaard Iversen arbejder med udvikling i Honduras. Præsident Hernández og hans regime er kendt for systematisk vold i forhold til menneskerettighedsforkæmpere og miljøaktivister. For 2 måneder siden blev miljøaktivisten Berta Cáceres myrdet. Drabet er blevet koblet til militæret og har medført, at en finsk statsejet udviklingsfond og en hollandsk udviklingsbank har suspenderet deres aktiviteter i landet. Derfor har præsident Hernández haft brug for international medvind, og det har han fået i Danmark. De kommer til at legitimere præsidentens politik og hans regime. Så på den måde bliver modemessen snarere en del af problemet end løsningen. I honduranske medier har man kunne se præsidenten give hånd til kronprinsen, og her forklarer en højtstående embedsmand vigtigheden af besøget til honduranske journalister med en smule overdrivelse. Reviste dos importantes hitos. Desde el punto de vista oficial bilateral, pues Dinamarca es una nación posicionada en un altísimo ranking de la comunidad internacional, es la cuarta potencia económica de la Unión Europea. I januar var der kritik af kronprinseparrets besøg i Saudi-Arabien. En af kritikerne var udenrigsordfører for Socialdemokraterne Nick Hækkerup, som mener, at problematikken har gentaget sig med præsident Hernández besøg. Også i denne her situation, der skal kongehuset, og for den sags skyld modeindustrien, pas på, at man ikke kommer til at legitimere styre, som står på værdier, som bruger midler, som vi i øvrigt i Danmark tager afstand fra. Over 1000 honduranere har udtrykt deres utilfredshed på modekonferencens Facebook-side. Men direktør Eva Kruse vil ikke svare på kritikken i et interview. I stedet skriver hun, at præsident Hernández på konferencen fortalte om sine planer for en bæredygtig tekstilindustri, som kan reducere fattigdommen. That is just not the Denmark I know. Gracia vil bare ønske, at modefolkene havde gjort deres forarbejde bedre. But they should have researched who he was. Then this would have raised awareness that there was a discrepancy between the things he was saying and the facts, and then they would have been ready with some questions. Nu håber hun, at protesten bliver hørt. I hope that it would help raise awareness, so I hope that helps.